alle sammen, det er mig igen. Og i dag, der havde jeg tænkt mig, at vi skulle snakke om fakers. Folk, der faker på nettet og sådan nogle ting. I min sidste video, der fik jeg rigtig, rigtig mange kommentarer på med folk, der sagde: "Ej, vi ved sgu da godt, hvad en hater er." Ja, det kan godt være, at du ved, hvad en hater er. Det er altså ikke alle mennesker, der ved, hvad en hater er. Så nu vil jeg fortælle lidt om, hvad en faker er. En faker er en person, der udgiver sig for at være en anden en på nettet. Det kan også være en person, som udgiver sig for at have lavet noget, eller har noget. For eksempel hvis personen har taget et billede af et par sko og siger, at det er mine. Eller hvis en person tager et billede af en anden person, og udgiver sig for at være den og sige: "Det er mig på det billede." Nej, det er ikke dig. Så fake, det er sådan meget, hvad skal man sige, spredt. Der er forskellige former for fakeri og sådan noget. Og den, de fleste kender, det er, at folk, de simpelthen tager billeder og siger, det er dem. At fake på nettet, det er faktisk ulovligt. Man kan få en bøde for det, hvis man bliver taget i det. Så det er ikke sådan en god idé at begynde at fake det der. Jeg råder jer til at lade være med at gøre det. Mange af dem, hvor der også faker, de døjer tit med lav selvtillid, kan ikke lide dem selv, synes de er grimme. Og det er simpelthen fordi, at der er så mange billeder, der bliver lagt op med den perfekte krop. Og den perfekte krop, den findes jo ikke. Så jer derude, der faker, I skal simpelthen være glade for den, I er. Og I skal lade være med at fake, fordi altså, I kan få en bøde for det. Det er strafbart. Det står i grundloven, at du ikke må fake. Så lad hellere være med at gøre det. Så ja, I skal have tak for, at jeg har over 50 subscribers. Jeg ved godt, det ikke er særlig meget, men jeg synes, det er helt fint. Så jeg håber, I får en god dag. Husk at like, subscribe for mere. Okay? Vi ses. Hej.